Hej, det er Thomas fra Video Branding. Den her video, der fortæller mig nu et kapitel i mit liv, og det med at springe ud i noget nyt, og søsætte et nyt produkt, og blive ved og tro på det. I 2007, der en af mine kammerater, en af mine gode venner, står med en tegning af et nyt produkt, han har tænkt på i mange år, og derfor viste han mig det. Jeg har jo styr på branding, og jeg har styr på det med at bygge brand op, et fundament op og lancere et produkt. Jeg havde prøvet det før med sushi-boksen, så jeg tænkte, det kan jeg gøre igen. Så hvorfor ikke? Jeg kaster mig ud i det her også. Så med den her tegning, der prøver jeg at få fat i nogle forskellen fra sushi-boksen, det er, at jeg står med det hele selv. Det vil sige med produktion, salg, markedsføring, alt. Og det vil sige, at uden min viden omkring, jeg har ikke så meget viden omkring træ, jeg har ikke så meget viden omkring produktion i det hele taget, men jeg har styr på markedsføring og branding. Men jeg tænkte, det er noget nyt for mig, så hvorfor ikke det kaster jeg mig ud i? Og i den forbindelse så fik jeg fat i nogle forskellige i Danmark, som mente, de kunne producere det her i træ i Kina, fordi at, det ville være nemmere for mig at få nogen til det i Danmark, i stedet for at selv at tage en lang rejse til Kina. Men jeg fik mange prøver hjem for det her led, men der var ikke nogen af dem, hvor det fungerede. Og jeg tænkte, det kan simpelthen ikke passe, og vi kan ikke bare levere et produkt ud, som er halvt færdigt, eller hvor træet flækker, fordi udgangspunktet var, at det skulle laves i bambus. Og det er træ, man presser sammen, bambustræ, man presser sammen, og når det bliver lavet i Kina, så er luftfugtigheden 1, og temperaturen 1. Når det kommer op til Danmark, så er vores luftfugtighed noget helt andet. Og det gør, at træ det er et organisk produkt, og det arbejder, og derfor så flækket produkterne. Så meget mere, at jeg ville jo simpelthen så gerne have det her produkt i live, eller ud over disken, og jeg vil gerne have det blevet et succes. Og jeg set i bagspejlet, så havde jeg nok ikke tålmodighed nok til at gøre det færdigt, inden jeg præsenterede det til kunderne. Fordi jeg fik lavet nogle samples i Danmark, og jeg fik lakeret på et toplækker lakfirma i Danmark, og de stod jo bare super lækkert. Så jeg tænkte, nu er det klar, jeg er klar, så Karina og jeg, vi fik arrangeret at deltage på Formlandsmessen, som er en designmesse, som ligger i Herning. En meget anerkendt designmesse. Og faktisk så blev jeg sendt et af vores produkter over til designnominering, til Design Award, og det blev designnomineret. Ud af 3 produkter, så var vi designnomineret. Eller sammen med 3 produkter var vi designnomineret ud af rigtig mange indsendte produkter. Så allerede der var jo skabt en super succes, og vi var klar. Vi havde lavet et univers, vi havde lavet et website, vi havde lavet fundamentet til, at vi skulle lancere det her produkt. Og det gjorde vi på messen. Vi vandt godt nok ikke designprisen, men bare den nominering gjorde, at vores kunder de væltede ind på vores messestand. Vi havde et produkt. Vi har godt nok lavet det i flere farver, men vi lavede et produkt, og kunderne væltede ind på vores messestand. Vi solgte for 700.000 kroner lysestager på 3 dage. Og det var en kæmpe succes igen. Men jeg stod der og kom hjem til kontoret, og så stod jeg med produktet og alle de her ordrer. Men jeg manglede ligesom produktionen, det vil sige fundamentet. Og det var ikke på plads. Men det skulle jeg jo gøre, fordi nu står jeg med ordrene, jeg står med kunderne, der ville have det, så vi skulle jo i gang. Og ham, der før lavede de der samples, som ikke fungerede, han ville ikke fortsætte med, han sagde nej tak. Så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Så jeg tog fat i
i nogle kinesiske kontakter, fordi jeg har hørt, hvis man skal producere noget i Kina, så skal du have en kontakt derude, der ligesom holder ting i hånden. Ligesom med min sushi-box, du ved, der var det bare min kammerat, der sad derude og, i lang tid og kørte tingene i mål. Men jeg kunne jo ikke flyve frem og tilbage, og jeg havde jo stadig mit brandingbureau, som var bread and butter, og hvor jeg tjente mine penge, men derfor kunne jeg ikke bare tage til Kina i en måned. Jeg havde ikke nogen investor inde og så videre, så jeg havde stadig mit fundament i Danmark. Så derfor fik jeg en kontakt i Kina, og han sagde, det kan jeg godt lave, jeg har nogle kontakter, som kan finde ud af det her. Fint, tænkte jeg. Han kører det. Men jeg har også hørt, at man skal ud og besøge. Man skal ud og møde giraffen selv, om man så må sige. Så derfor så tænker jeg, ved du hvad, jeg tager min kone med, Karina med, og jeg tager Emilia med. Vi tager alle sammen ud til Kina. Vi fik visum og så videre, og vi startede med at tage til Hongkong og tager toget op til Kina for at møde vores kontakt. Og det var nu egentlig meget godt, vi gjorde det, fordi man får et mere nært forhold, når man møder sine relationer i en ting, om man så må sige, eller i real life. Og vi fik styr på nogle ting, og han fik vi fik afklaret nogle forventninger om, hvordan ser jeg produktionen, eller hvordan ser jeg kvaliteten, og så vi fik afstemt nogle forventninger. Men der går ret lang tid, og mine kunder, de tripper jo. Det var i januar, vi var på messe, og da vi når hen til juni-juli måned, så er jeg klar til at levere de første produktioner ud. Det er godt nok. Jeg får produkterne hjem fra Kina af, og jeg har designet æske, eller vi har designet en æske sammen, og lavet fundamentet igen, bygget det hele op og fortalt historien omkring det, lavet websites osv. osv. Hele identiteten er på plads. Og vi sender produkterne ud til kunderne, og faktisk tager vi på sommerferie, hele min familie og jeg. Vi har ikke været på sommerferie i et godt stykke tid, og for første gang i mange år, så havde jeg hævet en måned ud af min kalender, for det har været benhårdt arbejde for mig. Så jeg tænker, okay, 4 uger i Sydfrankrig, og vi skal bare falde helt ned, indtil min telefon ringer. Og den ringer, og den ringer, og den kimer. Med bare reklamationer på de her lysestager. Træet flækker, de er ikke lakeret ordentligt, så videre. Det var et stort mareridt for mig. Selvfølgelig fik jeg slet ikke slappet af. Jeg var top stresset over det her, fordi det er slet ikke mig at levere noget ud, som ikke er i orden. Så efter de her 4 uger, så kommer vi til Danmark, og jeg har fået alle lysestagerne sendt retur. Og der er cirka for de her, som sagt, 700.000 kroner lysestager. Det er rigtig mange lysestager, når man tænker på indkøbspriserne. Så derefter så tænker jeg, hvad skal jeg gøre? Enten kunne jeg gøre det, jeg lukkede firmaet, eller jeg fortsatte. Og jeg tænkte, det her produkt, det kan leve i mange år, og mit designfirma skal leve i mange år, så derfor så skal jeg finde ud af en ny løsning. Så i stedet for at tage til Kina, som vi gjorde, vi havde en fantastisk oplevelse, en familie og jeg, men så fandt jeg en fabrik i Tyskland, i Vicassel. Så det jeg brugt et år på at køre i mål, det stod tyskerne med på 3 uger. Og der sad det var ikke bambus, det var egetræ, det var valnødtræ, meget lækre. Så der var slet ingen grund til at tage over på den anden side af jorden, når man kunne tage ned til naboen og få det produceret. Så der fik jeg produceret, det kostede mig forfærdelig masse penge at sætte en ny produktion i gang, fordi det var mine egne penge, altså det var reklamationer, så den skulle en ny produktion ud til kunderne, og kunderne var glade. Men det jeg vil frem til her, det er, at produktet var, igen så gik den på sort her bag ved mig, men jeg lægger et link op til videoen, så I kan se produktet, og det lever den dag i dag i butikkerne. Jeg laver det bare ikke mere. Jeg var god til at få fundamentet på plads, jeg var god til at lave indpakningen på det hele, og så skiltes min kammerat og jeg firmamæssigt, og så lever det den dag i dag ude i butikkerne. I kan finde det ude i butikkerne i dag.
Men det der med, at man pøver ikke nogen gange at tage over på den anden side af jorden, når man kan lave det hos naboen. Og så længe at fundamentet inden salgsprocessen går i gang, altså hvor vigtigt det er i det her. Jeg havde lige glemt det i et kort øjeblik, så derfor blev min rejse meget, meget lang, men man var også meget, meget lærerig. Så igen en super vigtigt det er, opbygning af fundamentet, når det er på plads, så gå ud og lancere det. Og det kommer jeg meget mere ind på, hvor vigtigt det er, at hele fundamentet er bygget op, inden vi bare tror, nu skal vi lancere det, og nu skal vi søsætte det. Det var alt for nu. Det var lidt af min rejse igen, og jeg nyder det, selvom nogle gange man står tilbage og tænker, hvorfor gjorde jeg det, hvorfor dit og hvorfor dat. Så det hele værd bagefter, fordi man tænker, det var sgu sjovt. Det var en fantastisk rejse, det endte ud som en lykkelig historie i hele fasen, så var det hele værd. Så have det godt så længe. Ses. Hej.